Hej hej i Danmark, og velkommen tilbage til Masses lille videodagbog. Jeg har været nogle forskellige steder hen, og jeg har hygget mig og set en masse forskellige ting. Dem skal jeg nok lige vende tilbage til. Men jeg har lovet Tina derhjemme og lige vise en lille rundtur i vores lejlighed, for nu er jeg ikke oppe ved Jonas og Lasse, eller ved Lasse og Villar, som jeg var sidste gang. Nu er jeg altså nede i Jonas og min lejlighed. Og hvis vi lige starter med en kort rundtur, så kan jeg lige vise jer, hvordan den ser ud. Den er ikke så forfærdelig stor, den er meget egyptisk og meget lille, og man ved ligesom, hvordan Egypten de lever, når man har været herinde. Men det, I ser på her, det er vores stue. Bum. Og vi har også en lille fjernsyn, som vi kan bruge med alle de fantastiske arabiske kanaler, som vi ikke fatter noget som helst af. Der er også et køleskab. Der er ikke så meget mad i, fordi jeg har ikke haft mulighed for at være nede og handle. Vi har nærmest fået mad hele tiden. Ups. Går man herud, så har vi toilettet. Og noget ekstremt smart, som man kan herude, det er, at man kan sidde, nu skal jeg ikke finde det, der, og så kan man stå her. Man kan sidde der, og så kan man få bad samtidig. For det er ikke så forfærdeligt stort, det her toilet. Så det er 2 fluer i et smæk, hvis man har det travlt om morgenen, når man skal på arbejde. Og herude, der har vi vores køkken. Bum, bum, bum. Heller ikke så forfærdeligt stor. Og går man herind, så har vi guidernes dårligste værelse. Det er mig, der har været så heldig at få det. Og undskyld far, der er lidt rodet. Jeg skal nok sørge for at få ryddet op til, når I kommer og besøger mig. Men det er altså mit værelse, det her. Og ikke så forfærdeligt stort. Og går man her, så er vi tilbage, hvor vi startede. Og derinde der bor Jonas lige ved siden af mig. Så det er faktisk vores lejlighed, som ser ud. Den er ganske hyggelig, men jeg regner ikke med, at jeg kommer til at bruge så meget tid herinde, så det gør jo egentlig ikke noget, den ikke er så stor. Ja, og så i stedet for at snakke om vores lejlighed, så vil jeg vende lidt tilbage til, hvad jeg har oplevet de sidste par dage. For 2 dage siden, der tog vi bussen til Cairo. Jeg stod op klokken 1 og mødtes med de andre klokken 2, og så kørte vi altså i 5 timer til hovedstaden. Og når man kommer til hovedstaden, så får man et kæmpe chok. For Egypterne, de er sgu lidt specielle, må man nok indrømme, fordi at når du kommer dertil, der bor for det første 25 millioner mennesker i Egypten. Der er i Egypten 5 millioner biler. Det vil sige, at det er lige så mange, som der er i den danske befolkning. Og alle de her biler her, de mangler nogle forskellige ting. De mangler et dæk, og de mangler nogle blinklys, og de mangler lidt forskellige ting på bilen. Det eneste, de ikke mangler, som de alle sammen de er dekoreret med, det er et botthorn. Og det bruger de jævnligt hele tiden. Så derfor så er det et stort kaos, når du kommer ind i Cairo, og du kan ikke finde rundt i det hele, og der er beskidt, og der er bla bla bla. Ikke den flotteste store by, som jeg nogensinde har set, men den er meget, meget speciel. I Cairo der oplever mange forskellige ting. Vi skal blandt andet ud og se en bazar, og vi skal ud og se en stor moské, og vi skal finde vores hotel, der ligger i nærheden af pyramiderne. Det var sådan, at vores hotel, det hedder Grand Pyramids Hotel, og når man står og kigger ud over det meget, meget fint hotel, så har du altså en udsigt til den største af pyramiderne, Khéops-pyramiden, undskyld. Og vi om aftenen, der skulle vi ind og se et lysshow, som var en overraskelse for os, det vidste vi ikke, vi skulle, på de her pyramider. Så vi tog ind og så dem i de her 145 meter høje pyramider, som er i grønne og gule og lille farver, når man så har det her lysshow. Og så var der en lille historie bag det. Meget, meget spændende, men jeg glæder mig nu rigtig meget til at komme ind og se pyramiderne, som de i virkeligheden var, og ikke det her fancy noget, man gerne se, hvordan de var 2000 år før Kristus fødsel. Vi gik i seng, var meget, meget trætte. Jeg fik et værelse sammen med Lasse, og vi havde planlagt, at vi skulle sidde og studere en hel masse på vores tur dagen efter. Men det endte med, at vi begge to faldt i søvn og vågnede op med vores manuskript i hånden. Så man kan sige, at vi var rigtig trætte, fordi vi havde jo været tidligere op. Men vi falder i søvn og står op dagen efter og får lidt morgenmad nede i en restaurant, alle sammen. Og så tager vi ud og ser pyramiderne om dagen. Og det var en meget, meget fed oplevelse. Pyramiderne er ekstremt specielle, og man kan godt forstå, hvorfor at, den ene pyramiden er blandt verdens 7 vidunder. For den er stor, den er flot, og det er helt ekstremt mærkeligt at tænke på, hvordan de for meget, meget lang tid siden har ved håndkraft bygget den her store pyramide. Men pyramiderne, dem var vi også inde og kravle lidt rundt i, og det er en meget speciel oplevelse. Det er sådan, at pyramiden den er sådan her, og inde i midten, der har vi den kongegrav, hvor faraoen han blev begravet.
Og vi fik lov til at komme ind og prøve at besøge den, og gå ind igennem de her snævre gader, og veje indtil, gange indtil, som virkelig ikke er større end sådan her, så man skal kravle hele vejen derop, og det var ekstremt varmt, og faktisk så var det lige før, at man havde det lige i et øjeblik, men så kom man op, og så synes man faktisk, det var ret sejt. Jeg vil ikke så snakke så meget om de her historier, fordi turene, dem kommer jeg sikkert med på, når jeg kommer ned og besøger mig her en gang. Så derfor så vil jeg vende tilbage til turen hjemme, hvor vi kører i 5 timer igen, og så kommer vi hjem og er totalt smadret. Vi sætter os alle sammen ned, eller nogen af os sætter os ned og får en vandpibe, en sisja, som det hedder på egyptisk. Det ryger det rigtig, rigtig meget af hernede, det har vi også oplevet. Og vi røg den her vandpibe, så tog vi hjem, og så sov vi. Så stod vi op i dag. Vi tog ud og sejlede lidt rundt på havet i en semi-ubåd, sådan at halvdelen af båden den er under vandet, halvdelen af den er over vandet, så man kan stadig gå ned, og så kan man se alle de her ekstremt flotte fisk, som vi også har set på vores snorkeltur. Og det er nu ved jeg, det er måske ikke lige alle, som vil med ud og snorkel, mor og Mette, kunne jeg forestille mig. Så derfor så vil sådan en tur som den her semi-ubåd, den er helt fantastisk for jer, fordi I skal prøve at se, hvordan Rødehavet det ser ud på bunden. Det er helt ekstremt. Efter semi-ubåden her, så skulle vi på Deep Safari. Nej, vi lavede noget først. Jeg er blevet totalt barberet. Og jeg har også nogle ar. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men jeg har nogle ar lidt rundt omkring i ansigtet. Og det er fordi, at Vilars og jeg, vi havde planlagt, at vi ville lade vores skæg gro ud. Og det gjorde vi så. Og så ville vi tage ned til en af de her lokale barberer, og så få en barbering. Og jeg fik en klipning af siderne her. Og en barbering for 20 kroner. Det der svarer til 20 danske kroner. Så det var ganske billigt. Og det gør faktisk ret ondt, fordi jeg tror, han havde taget en død kniv og gjorde det med, fordi jeg synes godt nok, det rev ret meget. Jeg har fået at vide, at det skulle være ret smertefrit. Men det gjorde vi, det var en meget sjov oplevelse, så var det jo billigt. Efter det, så skulle vi på Deep Safari, og på Deep Safari, der starter man med at få sådan et smart tørklæde her. Bum. Jeg kan ikke helt huske, hvordan det var med band, men det er sådan noget lignende det her. Og så tager man afsted. Og så har mor og far jo prøvet at være med på Deep Safari i ørkenen. I Portugal, hvor jeg var før. Og her, der så man en masse frodige områder med planter og blomster og appelsinplantager. Her der er det altså bare ren ørken. Helt ekstremt meget sand, rigtig flotte bjerge og ingenting derude. Lige før man kommer til en beduinlejr, som er mennesker, der bor midt ude i ørkenen og lever på de mest primitive vilkår. De har kameler, så det fik vi også lov til at vide lidt på. Det kan I også få lov til, når I skal med på min Deep Safari nemlig. Og de her kameler her, de var meget, meget, meget ekstremt søde og venlige, og det var de her beduiner også. Og efter det, så kørte vi hjem. Der var mørkt, der var nat, så på vejen hjemme, der stoppede vi de her jeeps midt ude i ørkenen, slukkede det hele lyset, og så stillede vi os ud, og så kunne vi stå og kigge på den her ekstremt flotte stjernehimmel. Det var allerede mørkt derude 6:15, så det var ret tidligt. Så kørte vi hjem, og så tog jeg et bad, og nu sidder jeg så her og tænker over tingene. Det er sådan, at jeg skal mødes med alle de andre om en halv times tid, og der skal vi mødes og så ned på en lille bar, der hedder Papas Bar. Ikke noget stort vildt diskotek, men en lille hyggelig bar, hvor man kan sætte sig ned og få en øl en gang imellem. Og den her Papas Bar, det er sådan et mødested for alle guider, som er i hele Hurghada. Og der er blandt andet lige kommet en masse svenske guider i dag fra Solrejser, der er vores samarbejdspartner. Og de kommer så blandt andet ned og møder os her lige om lidt, og så kan vi sige hej til dem. Og så er det gode jo, jeg er vant til fra Portugal af, at der var vi 3 guider ud over mig, og så 2 fra Aarhus Charter, som er jo ligesom tvunget til at kunne samarbejde med og snakke med dem alle sammen. Men her der er der altså en 50-60 guider, så derfor så kan man lidt vælge ud. Hvis folk er irriterende, så kan de gå over og snakke med de andre, som er irriterende, og de søde folk, de kan komme over og snakke med mig. Og det skal vi i aften, og det bliver ikke noget vildt, for vi skal også tidligt op i morgen. Fordi der skal vi endnu en gang ud og dykke, men på en lidt anderledes tur. Vi skal jo lige nå at se det hele, så der er ret travlt. Vi skal se alle de udflugter, som vi kan købe os på ganske kort tid. Jonas han har i øvrigt også en kæreste, ligesom jeg har. Og Jonas han har så været så heldig, at hun arbejder for Solrejser, så hun er lige kommet herned i dag. Så Jonas han er ikke hjemme i dag, han er over at besøge hende. Men til gengæld så har jeg fået besøg, kan jeg se, af en anden lille venlig fætter, i stedet for Jonas. Det var rart, at der var en kakerlak, der vil komme og holde nogle selskaber. I kan lige prøve at se. Det er altså nogle af de her... jeg ved ikke, om I kan se den. Det tror jeg godt, I kunne. Det er altså nogle af de her kakerlakker, som man altså ofte ser. Vi har haft en del stykker i vores lejlighed allerede.
Men de er egentlig mere bange for os, end vi er for dem, så man skal bare håbe på, at man ikke falder i søvn og vågner op ind på næsen. Så gør det altså ikke noget. Jeg vil lige vise jer nogle ting, som I kommer til at se, for nu har vi været på tur, og som guide der får man altså lidt goder med. Der får man nogle ting gratis. Blandt andet så har vi været ude på en papyrusfabrik, og papyrus det er det her lidt specielle papir. Og der kan vi altså få sådan et papyruspapir her, med et af de egyptiske symboler fra gamle dage. Det her det er Horus øje, som er meget, meget specielt. Jeg vil ikke fortælle så meget om det, fordi at det kommer jeg til at høre helt vildt meget om, når jeg kommer herned, så skal I jo ikke vide for meget. Og jeg ved jo heller ikke helt vildt meget om det endnu. Jeg skal jo først lige have lært det hele. Så har jeg også fået, siden vi var på et parfumeri, som laver ikke sådan rigtig parfume, men sådan noget, der hedder essence, som er olie fra de forskellige planter. Blandt andet så den her, den er fra en papyrusplante, som er den her plante, der laver det her papir. Og den har så en ekstremt god duft, så hvis man sådan dufter til den, så kan man dufte Hugo Boss. Og det dufter af Hugo Boss, bare uden alkohol, så det er ret smart. Og en anden jeg fik, det var sandalwood, som er en massageolie, som jeg satser på, så Rit hun kan bruge på mig, når hun nu kommer herned om 20 dage, så kan jeg godt trænge til en massage. Og det er lidt de forskellige ting, vi har fået hernede. Og dem kommer jeg til at høre meget mere om, når jeg kommer på ferie ned til mig. Jeg har faktisk ikke så meget mere. Nu vil jeg tage en skjort på og lidt pænere bukser, og så vil jeg mødes med alle de andre her lige om 25 minutters tid, og så vil vi ned og have den der fyraftensbajer og møde alle de andre. Men jeg opdaterer senere. Kan I have det godt?